Hej. Åh, det er Mac. Okay. Nej, fuck, det er chili. Sorry. Er det ikke frugtskål eller noget? Jeg rammer ham i hovedet for 80. Reported griefing. Reported griefing. Giver ham 80 i en skal. Det kan den godt gå. Nå gutter, nu vinder vi i dag for Birk. Hvad siger du? Jeg vidste ikke, at vi giver folk 80 i en skal. Det plejer jeg altid at gøre. Jeg plejer altid at skalle. Bare en skal. Dit med en dab på dækket. Så bagefter så plejer jeg at lave en grøn hakker indenfor. Nej. Det plejer bare at gøre. Op med pæren. Åh, op med pæren. Eller chili. Oj. Au. Idioter. En ind med æbler. Okay, der er der ikke. JK. Fuck, du skal ikke fuck med mig der. Ej, ja. Der er en der. Du får en smoke, altså. Der er en, der pusher æble. Jo, var det hallo, man. Jo, nej, det var chili. Nej, det skal være en pære. Hallo, det er fedt, Dorit. Just lav dit navn. Lav dit navn om til Global Man. Globus. Globus, ja. Nej, bare Global Man. Nej, bare Global Man. Så skal vi op ad bananen. Op ad bananen. Op i bananen. Vi vil lige gå væk i den game. Okay. Sådan. Han er død ude i guacamole. Fuck, jeg hakker sig bare rundt. Han er død. Fuck. Kom, ryk på dig. Hvad er det? Jeg kom med hans mors ryk. Ej, det er klamt, han trækker af her. Kan du ikke lige skyde ham? Bare lige vende af kun ham. Bare lige vende af kun ham. Og det er som om, han er ved at skide bukserne. Han har den sygeste diarrhea lige nu, mand. Han er lige blevet reddet for voldtægt. Lad os have det, han er med, babe. Hey. Sådan der lyder jeg ud på en hardballbane. Oh my god. Nej. Pas på. Jeg passer på. Og så går I begge to. Han er lav. Og så lav er jeg heller ikke. Lav. Det gjorde du kraftigt med lav, man. Så laver han heller ikke. Så laver han heller ikke. Hvis han er helt og fint, nu må I fandme lige tage os. Hej hej. Ah, du ramte i bieren. Instant replay lige der. Jeg fucking sidestepper. Oh my god. Nej, det var det. Så heldigt sådan noget der. Du løber bare. Hvad? Hvad skal der ske? Ej. Jeg kan skyde mig igennem væg. Så nu har jeg det ikke lige igen. Hej. Og jeg rammer dig. XD. Hej. Åh, prøv at se skud. Du ser, hvis bare holder den. Selvfølgelig. Altså, han pushede. Jeg holder. Ja, wow, nu har jeg nu væg. Wow. Jeg skulle sige til at tage min shotgun her.